Odysseus og hans mænd udtænkte en plan, mens Kyklopen var ude med fårene. De ville drikke ham så fuld, at han faldt i søvn, og når han så sov, kunne de stikke en pæl i øjet på ham. Odysseus giver derfor Kyklopen noget meget stærkt vin, så Kyklopen falder om efter blot 3 glas. Odysseus varmer nu en pæl op i flammerne, så den kan koge Kyklopens øje. Kyklopen vågner af smerte og kalder på de andre kykloper. Når Odysseus og hans mænd de så ankommer til øen med masser af skovvækst og sådan vildgeder, så virker det meget utopisk, og de taler sådan om landet, som om det var det dejligste sted, de overhovedet havde været. Og så går de i land på Kyklopernes ø, og her træder de ind i hulen, hvor der er meget mørkt, og sådan, så derfor virker det meget dystopisk. Og de bliver også lukket inde, og Kyklopen begynder at æde mændene. Og i forhold til Kyklopen, så det her med Xenia med, at han giver en gave, selvom Odysseus, altså det er en skik, at man giver gaver. Så det virker sådan mega uciviliseret og meget dystopisk igen. Og på Kyklopernes ø, der virker det overhovedet ikke lige så dejligt eller frodigt, eller sådan som på øen ved siden af. Selvom Kyklopen har alle de her får, der sådan hjælper dem fra dystopien og tilbage til utopien på den anden ø. Der dukker op fra alle sider. Men de forstår ikke, at det bare er det, han brokker sig over, og de forsvinder derfor bare igen. Da han skal have fårene ud på marken næste gang, har Odysseus og hans mænd hængt sig fast under fårene. Det sidste får er det får, Odysseus hænger på. Og i det går ud, stopper Kyklopen det og siger: Kæreste videre, hvorfor går du bagerst af alle i jorden ud af min grotte? For før var du aldrig den sidste i flokken, men var den første ved gry til at græsse de blomstrende skrænter. Først til at løbe afsted og drikke af blinkende bække. Først, når aftenen kom til atter at søge til stallen. Nu derimod er du sidst. Jeg tænker, du savner din herres øje, som denne bandit til ingen og alle hans slemme svende har blindet, imens jeg lå bedøvet af vin. Ingen tror jeg nu ikke endnu er undsluppet døden. Kunne du bare stå sammen med mig og tænke og tale, kunne du sige mig, hvor han har gemt sig, bort fra min styrke. Der skulle han blive klasket mod gulvet af hulen til hjernen, sprøjtet rundt omkring, og mit hjerte om sider fik lindring. For hvad der skravl af ingen værs kal, denne ingen har gjort mig. Efter han lader fåret gå, er Odysseus og hans mænd fri og mødes nede i deres båd. Vi ser Kyklopen som de jager Odysseus og hans folk ned til hans båd, hvor vi ser Odysseus som han røber faktisk sit navn, og umiddelbart vil man tænke, at det måske lidt dumt. Men dengang der handlede det faktisk ikke om, at det handlede mere om sådan ens rygte, og det var faktisk kun derfor, at han gjorde det. Det er noget, der hedder kleos, som man kan beskrive det med, som er egentlig det her, hvad kan man sige, gaderygte, hvad bliver der sådan sagt om en. Og Odysseus, han gad jo ikke have, at det bare skulle være ingen, der tog, Polyphemus øje, det skulle være Odysseus. Og der er også meget ære i det. Det er et begreb, der hedder time. Så ja, han gjorde det i ære, og igen, det skulle være Odysseus, som blindede Polyphemus, og ikke ingen. Hernede råber Odysseus efter Kyklopen i vrede. Ingen Kyklop var den vist tro kammerater, du så brutalt har snappet og ædt i din vælede hule. Derved fik du dig løbet en gruelig staver i livet. Bæst, som det ikke generer at æde de gæster, der kommer hjem til dig selv. Det er hævnet af Zeus og de andre guder. Men mens Odysseus råber, prøver hans mænd at hisse ham ned. Da de ikke forstår, hvorfor man vil provokere et rasende dyr. Kyklopen råbte vredt tilbage, men samtidig også opgivende og vidste, at han havde fået et nederlag. Goddag. Når man taler om det antikke Grækenland, så støder man på begreberne hybris og nemesis. Hybris er kort sagt, når man går imod gudernes regler. Derved hænger nemesis sammen med det andet begreb, da nemesis jo er den konsekvens, man modtager af guderne, hvis man går imod de her gudernes regler. Man kan godt sige, at hybris og nemesis optræder i mødet med Kyklopen i Homers Odysseen. Og man kan faktisk endda argumentere for, at det her hybris og nemesis sker for både Odysseus og Kyklopen. Ja. Man kan jo tydeligt se i Homers Odysseen, at
Kyklopen ikke tilbyder noget som helst hjælp til Odysseus, når han beder om den her gave. Han giver ham altså intet mad og intet bad. Han udfører sig egentlig Xenia. Og det her Xenia var altså noget, der var meget normalt at gøre i det antikke Grækenland. Så det var verden, der udførte Xenia, og gæsten udførte Hekatea. Og de her to ting, de skabte altså et venskab mellem gæsten og verden. Og det her venskab var noget, der blev beskyttet af guderne. Så derfor kan man godt sige, at Kyklopen gik imod guderne ved ikke at udføre det her Xenia. Så det var altså hans hybris. Derfor er hans nemesis, altså konsekvens, også at han bliver blindet af Odysseus. Hvis det her skal være sandt, så er vi nødt til at gå ud fra, at Odysseus, han har nogle gudeagtige kræfter, hvis det skal være ham, der giver ham hans nemesis. Så det kan godt være, at den her argumentation ikke helt holder. Og som jeg nævnte før, så kan man også argumentere for, at Odysseus han oplever det her hybris og nemesis. Han blinder jo som sagt Kyklopen, og Kyklopen er Poseidons søn, så derfor kan man godt sige, at han går lidt imod guderne. Altså det er hans hybris. Og det her resulterer altså i, at Poseidon lider det her kæmpe store had til Odysseus. Og det gør altså hans hjemrejse meget, meget besværlig og meget længere end lige forventet. Så det her er altså hans nemesis.